Jeg har fået nogle spørgsmål på Instagram og Facebook om, hvor meget det simpelthen kræver at have høns. Og det kommer jo an på, hvor meget man selv har lyst til at gøre ud af det. Her for, jeg tror det er 14 dage siden, i dag har vi haft hønsene i 3 uger, der lavede fruen og mig en video om, hvordan vi gør om morgenen. Og så var det meningen, at vi skulle lave en video også om, hvordan man gør om aftenen, men det har vi ikke fået gjort, så det vil jeg bare fortælle. Men først sikrer jeg lige videoen ind om, hvad det er, vi gør om morgenen. Vores morgenrutine med hønsene er, at Peanut skal tisse stille. Vi går ned og fylder noget nyt mad i den der, som vi har fjernet om aftenen, og de får noget rent vand. Hver morgen så går vi ned, inden at lågen åbner automatisk. Sætter lidt mad ud til dem. Okay. Og jeg giver dem nogle melorme, når de kommer ned. Godmorgen. Godmorgen, Solvej. Godmorgen, Putte. Hvor er I gjort at køle? Pina, ti stille. Godmorgen, Køle. Godmorgen, godmorgen. Kommer du der, skat? Så det kan vi lægge de andre der, og så giver vi Køle lidt, fordi jeg har lidt tilbagevandet. Har I sovet godt? Ja, har I sovet godt på det, Pia? Har I det? Oh, det var en ordentlig stærk kultur, det der. Ja, det var mine fingre, du prøvede at gå på med. Skidt. Og vi har så købt sådan en lille løvrive. Vil de stå der uden at falde? Jeg har hans på den forkerte hånd. Vi har jo valgt at lægge spåner herinde, så vi kan fjerne lorten hver dag. De skider faktisk pænt meget på en nat.
Men de er jo heldigvis pænt nemme at finde i lorten. Jeg ved ikke, hvor fanden som peanut, han går amok. Og piber. Men han kan simpelthen ikke komme mere herned mere, nu når hønsene også er begyndt at få udeplads, fordi han ruller sig i lorten ude i græsset. Det er altså ikke så lækkert med en hund, der lugter hjemme så lort. Så. Nu er det værdigt. Ja, ja. Og vi har også, vi vælger at sætte vand herind, sådan så de kan drikke om natten, hvis det er. Og det tager vi selvfølgelig ud nu, og så får de nyt igen senere. Men, og nu skal jeg lige have rysket hen igen, så der er plads derovre, eller savsmuld. Og så er der rent og pænt herinde igen. Og klar, så de kan sove. Kan vi bare lige have det vand der med ud. Men nu vil jeg lige lukke dem ud, og så kan jeg vise, hvad der vi gør om aftenen. Goddag, de damer. Kom I bare udenfor. Ja, gå I bare ud. Nu skal jeg flytte mig. Ja, sådan. Om aftenen, der lukker vi dem som regel ikke ud. Men der gør vi det, at vi går herind. Og så rydder vi op i deres mad og fjerner det. Så ikke det står sådan cirka en time, før de går i seng. Og i øjeblikket, der går de i seng klokken mellem 22 og 22.20. Og vi har sat lågen til at lukke kl. 22.30. Så kl. 22.30, når den så er lukket, der går vi ned, og så fjerner vi vandet. Og vasker den af, og sørger for, at det er i orden. Og så lusker vi bare stille og roligt ud igen, uden at larme. Og lægger dem til at sove. Men nu gør jeg så det her, at jeg et par gange om dagen, fordi de kan ikke være ude, uden jeg er her, fordi vi har katte, der gerne vil have fat i dem. Så lukker jeg dem ud. Og så plejer jeg lige at gå rundt herinde og fjerne eventuelt lorte, som der ligger. Og dem tager jeg bare i en hundeprutpose og smider ud til almindelig affald. Og så plejer jeg også lige at gå hen og kigge, om de skulle være begyndt at lægge æg. Men det tror jeg ikke. Nej. Der er kun, ja der ligger æg, det kan jeg godt se, men det er snyde æg. Sådan så de ved, at det er der, det foregår. Og i går der fik de noget frisklået græs, hvor jeg gemte nogle melorme nedunder. Så det brugte de ret lang tid på at lege med. Og så plejer jeg cirka at have dem ude en time ad gangen. Og det gør jeg 3 gange cirka. Og det kan jeg kan jo ikke blive ved med at bruge 3 timer hernede på den måde. Så vi skal lige have fundet ud af at gøre noget sådan, så der, de kan være ude, uden at kattene kan komme til dem og rovfuglene. Fordi dem er her også, og de store morer holder også øje med dem. Hvis du har nogle spørgsmål, er selvfølgelig velkommen til at skrive dem ned i kommentarerne. Så skal jeg prøve at svare efter bedste evne. Jeg er jo stadigvæk ret grøn i alt det her med høns, men jeg synes, de er så hyggelige. Og det er så sjovt at finde ud af, at de hver især har en... Ja, de er meget forskellige personligheder, men ja, så det var, hvad jeg havde lige for nu.